Hej igen. Det er fordi jeg bygger noget. Hvad hedder det? Det er en skrivemaskine. Og der er en dims, så den dims den går på i min computer. Og så har vi nogle andre dimser. Og nedenunder den her gule, der er nogle chips, der bliver lidt varme, så der blæser på. Det er sådan en konstruktion, så har jeg lige til at teste lidt med. Sådan en lille joystick her. Og så kan I se, så kan jeg rykke den vej. Jeg kan køre den. Og så kan man styre den kuglepind, der sidder. Og så kan man skrive med den. Lille smule nørdet, men det er sjovt.